Hej, her kommer lidt bas til ikke mere tid tilbage. Den er transponeret, oprindeligt går den i cis, men vi spiller den i E, altså mol. Og det betyder selvfølgelig, at du ikke kan øve den sammen med originalen, det lyder lidt spøjst, men ellers så duer det ikke for sangerne. Og verset, det starter i E, sådan en løs E-streng der. Så går den på G, med tredje bånd på E-strengen. Så C, som er tredje bånd på A-strengen, og så A, som er femte bånd på E-strengen. Og det siger 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Så det vil sige 5 gange på løs E, og 3 gange på G, 5 gange på C, og 3 gange på A. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. Nu spiller det bare med én finger. Det ville være fedt, hvis du spillede med flere. Det er bare så lidt, at jeg kan se, hvor tonerne er. Sådan noget. Så kommer der en bro. Det er den, hvor der er de der markeringer. Og det er på tonerne E, løs E, igen. Så er det H, som vi tager herop i syvende bånd på E-strengen. Så C, som vi nu tager i 8. bånd på E-strengen. Og så A, som vi tager i 5. bånd på E-strengen. Så det lyder sådan her. 3, 4. Okay, så kommer der et omkvæd, som starter i C. Nu tager vi C i 3. bånd på E-strengen. Så siger det først C, så går det op på G, som vi tager på 5. bånd på D-strengen. Så tager vi et D, som vi tager på 5. bånd på A-strengen. Og så et E, som vi tager i 7. bånd på A-strengen. Og under selve omkvædet, der skal der bare pumpes. 3, 4... opgang, som jeg synes kunne være federe med. Så er det løs A, så er det H i andet bånd på A-strengen, og så er det løs D-streng. Så A, H, D, og så tilbage og starte forfra. Og igen spil det med flere fingre. Så efter omkvædet, så spiller den det samme, men bare med halvt så mange toner. Og det er på offbeatet, det vil sige, det er 1, 2, altså efter omkvædet, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, og så slutter den af med at sige, G og A i 5. og 7. bånd på D-strengen. Inden går der at starte på verset. Okay. Det er det hele. Og så håber jeg, at du får styr på det på torsdag. Ses.